Højt på en grenengrave sad. Så kom en hæslig jæger hen. Han skød den stakkels krave ned. Nu er den stakkels krave død. Der mangler noget, ikke? Er det noget for kort? Det er som om, der mangler en lyd. Eller sådan noget. En lyd? Simsalabim-bam-ba-saladud-saladim. Ja! Simsalabim-bam-ba. Det giver jo ikke nogen mening. Det gør det da. Det kan stå en mere spændende og eventyragtig. Okay, så højt på en grenengrave. Der. Lige der. Passer den rigtig godt ind. Højt på en grenengrave, simsalabim bam bas saladus saladim. Højt på en grenengrave, sad. Det kan godt være, det virker. Så kom en hæslig jæger. Simsalabim bam bas saladus. Ja, ja. Jeg hedder Josefine, jeg er 11 år, og jeg går i 4. klasse. Jeg har spillet klaver i 2,5 år. Jeg synes, nogle gange så bliver man meget spændt lige inden man skal ind og spille klaver. Så tror man næsten ikke, man kan huske det, men når man først er gået i gang, så er det bare rigtig dejligt. Og så man bare har lyst til at blive at spille klaver. Nogle gange så forstår man det lidt bedre, når hun fortæller en historie, så man lidt mere ved, hvad man skal lave. Power i fingerspidserne her. Kan du det? Hvis man nu har øvet rigtig meget på et nummer, så bliver man rigtig glad, når man endelig kan det rigtig flot. Og så vil man gerne ud og vise det til nogle andre også, for hvor god man er fed. Man har slet ikke lyst til at gå hjem igen. Nu skal du høre. Ja. Jeg skal bruge en kande til varm chokolade til 3 personer cirka. Og man skal kunne holde ved den. Den skal være nem at håndtere. Ja. Skal det? Ja, det ordner jeg. Så? Ja, den er i hvert fald helt rigtig, men hvorfor er der sådan en blomst op på låget? Og der er sådan nogle... Det er da fordi, det er varm chokolade. Man kan da ikke bare servere det i en spand. Formen handler om, hvordan et stykke musik er bygget op, hvilke forskellige elementer det består af. Og hvis vi så starter med en helt enkel form, som vi kalder for en strofisk form, så kunne vi nu her, hvor vi er omkring Sankt Hans, måske starte omkring jul. Mange af julesalmerne, og i øvrigt salmer i salmebogen og sange i folkehøjskole, skolesangbogen, er i sådan en strofisk form, hvor der bare er et element. Hvis nu synger dejligt af den himmelblå, eller dejligt af jorden, eller andre julesalmer, jamen, så er der et vers, og når det er færdigt, så synger vi den samme melodi med en ny tekst, og sådan går det bare derudad. I dag er det Peter Thorvaldsens fødselsdag, hurra hurra, han sikkert sig en gave. Nej, stop. For som... Stop. Der er noget helt galt her. Der er noget galt? Tror du ikke bare, vi skal holde os til Peter? I dag er det Peters fødselsdag. Hurra. Jo, det fungerer bedre. Ja, det prøver vi at køre med. Hvis nu vi kigger på en anden julesang, et barn er født i Bethlehem, så er der måske noget, der begynder med god vilje at kunne kaldes et omkvæd, fordi man slutter hvert vers med at synge halleluja, halleluja. Og så kommer der et nyt vers, samme melodi som første vers, men med en ny tekst, og man synger så det her lille omkvæd, hvis vi kan svinge os op til at kalde de to linjer for det. Det begynder også at ske i rock'n'rollen, hvis vi nu tager fra Hound Dog for eksempel, som er et tidligt rock'n'roll-nummer, der bare har et formelement, der bliver gentaget. Hvis vi så ser på en sang som Johnny B. Good, som egentlig også bare består af det samme stykke hele vejen igennem, men der sker det nye, at der kommer et omkvæd for dem, der kender sangen og kan huske den, så synger man, hver gang man er fan med et vers, så synger man Go, Go, Johnny, Go, Go, og det kommer så hver gang, man har haft et vers. Så nu har vi altså lige pludselig 2 elementer, et vers og et omkvæd, og det er sådan de allervigtigste byggesten i langt de fleste pop- og rocknumre.
Sådan meget traditionelt, så har man musik, der er arrangeret med to vers og et omkvæd, og et vers og et omkvæd. Og det er egentlig et ganske glimrende arrangement. Typisk er musikken så også arrangeret sådan, at verset har et tempo og, eller en dynamik, og så får omkvædet en stærkere og kraftigere dynamik. For ligesom at give indtryk af, at nu er der noget nyt på vej. Det er så noget af det, man kan prøve at bryde med, og det er også det, vi prøver at gøre i Skoldklokken en gang imellem. Typisk synes man, at man savner et eller andet til at bløde op for de her to elementer. I starten smider man måske en solo ind et sted, som ligesom skal give lidt kontrast, men efterhånden så udvikler det sig også egentlig i C-stykker, hvor man tager en helt ny melodistump og bruger på et eller andet tidspunkt. Typisk så ligger det sådan 2/3 inde i sangen, der er nogen, der siger, jamen det er også der, hvor det gyldne snit ligger i forhold til sangens længde. Og det kalder man en bro eller et C-stykke, hvis man nu kalder de to andre A og B, så er det jo logisk, at det her det bliver C. Hvis vi tager et tidligt eksempel på det, så kunne det være I Wanna Hold Your Hand, den her Beatles-sang, hvor der først er et vers, og så kommer der omkvæd, der hedder I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand. Så kommer der et tidspunkt for dem, der kan huske sangen, et lille stykke, der hedder And when I touch you, I feel happy inside, osv. Og det er sådan, det er broen. Det kommer kun én gang, og det kommer cirka 2/3 hen i nummeret. Vi kan for eksempel godt finde på at starte med det, som de fleste mennesker vil kalde omkvæd. Det, som er det, der er det catchy i sangen. Og så går vi over og spiller et vers, eller to, eller hvad vi nu finder på. Det kan være, at vi spiller et C-stykke, hvor der kommer en eller anden form for soloinstrument ind. Af andre ekstra elementer, der kommer på i tidens løb, jamen der er der introen. Den kan have mange former. Man kan bare starte sangen lige på, eller man kan spille en stump af omkvædet, eller man kan have andre ting, der ligesom indikerer, at nu går nummeret i gang. Der er rigtig mange Melodi Grand Prix-numre, som har nogle markante introer. Hvis vi kigger på nogle af de danske, jamen, så er det jo helt oplagt at tage den, der lige har vundet det danske og det internationale Grand Prix. Emily Forrest's Only Teardrops, den starter med den her lille fløjtefigur, som jeg tror, de fleste af os har hørt rigtig mange gange her på det sidste, som ligesom har sådan en funktion, der siger, kom og hør, nu starter den her sang. Ja, vi har skrevet en lille sang. Ja, melodien går på Marken er meget. Ah, Marken er meget. Vi er samlet her i dag og 25 år i forsamlingshuset. Hej for sangen derovre. Hurra, hurra, hurra. Vi kender nogle traditioner inden for musikken i forvejen, hvor man følger nogle givne regler. De regler prøver vi så at gøre op med ved at sige, om hvis man plejer at gøre sådan her, så kunne vi måske gøre det på en anden måde. Det kan blandt andet komme til udtryk i den måde, vi arrangerer musikken på. Den her gang, der er vi virkelig på den. Rufus Wainwright kommer til Kolding. Og han har sendt en e-mail i forvejen, at han egentlig godt kunne tænke sig et fedt big band arrangement af Kolding-sangen. Og så vil han synge den på sit bedste dansk, når han træder op nede på stadion. Ja, det er lige før jeg går helt i sort, hvordan skal vi gøre det her? Men det er da fantastisk med den der tryllehat her på biblioteket. Se, hvad jeg fandt derinde. Der var vejledning i big band arrangement. Og der var, sådan laver du en rytmisk sats. Og der er håndbog i arrangement. Og så er der den, der hedder Groovy af Johannes Grønager. Hvis jeg lige læser dem der i løbet af de næste par timer der, så er jeg sikker på, at jeg kan skrive alle tiders fede big band arrangement til Rufus. Det kan opstå på mange forskellige måder. Den sådan helt klassiske måde er jo, at der er en, der sætter sig ned og skriver ned. Men herfra, der spiller trommerne det, bassen spiller det, og guitarerne spiller det, og hvis der er stryger med, så spiller de det. Det er nok langt de færreste numre i dag, der bliver lavet på den måde. Men går man tilbage i den sådan orkestrerede popmusik, jamen, så vil man nok se det udført nogle steder. Ja. Og så siger vi nok musikarrangement, men hvad ender det ud i? Jo, det ender jo ud i det, vi kalder et partitur. Og det er jo sådan alle stemmerne i orkestret, som er skrevet ud linje efter linje, og så kan man se dem her ovenover hinanden der. Sådan. Allerøverst der, sådan, i det her stykke der, der har vi et kor, der synger. Og samtidig med, at kor synger firestemmigt, så har vi så strygergruppen her nede af. Der kan man se noderne til dem. Det går den der vej på. Der har man første violin, anden violin, brats, cello og kontrabas. Og netop det her musikstykke, der har man så også lagt et stort flygel i bunden der, som spiller alle de her spændende 16-dels noder.
Og tilsammen, så er det det, vi kalder et arrangement. Den klassiske musik for langt størstedelens vedkommende er opstået på papir først. Der er en, der har sat sig ned og skrevet nogle ord ned, og så er der nogen, der spiller det bagefter. Mens den rockmusikken, popmusikken, den rytmiske musik er opstået ved, at den er blevet spillet, og en masse af det findes jo slet ikke nedskrevet, men hvis den er nedskrevet, så er det typisk sket i omvendt rækkefølge, så har man skrevet noget ned, man sådan har lyttet af, om man så må sige. Selvfølgelig lægger vi os op af nogle genrer, der eksisterer i forvejen, låner lidt hist og her, men det vi i virkeligheden prøver på, det er at skabe en anden form for musik, som er karakteristisk for lige netop vores band. Det gør vi, fordi vi måske kender nogle genrer i forvejen, eller vi kender nogle traditioner inden for musikken i forvejen, hvor man følger nogle givne regler. Og ost. Og nogle tyske øl, der hedder Kronburg. Og selvfølgelig rødvin. Og hvidvin. Og rødvin. I dag, hvor man har en række muligheder i studiet, der opstår rigtig mange arrangementer i virkeligheden i indspilningsprocessen. Når man sidder og mixer måske først og sidst, eller sidder og editerer, efter man har indspillet, jamen så prøver man sig lidt frem, så fjerner man en guitar her, lægger et keyboard på der, lægger en ekstra sample ind et sted, eller siger, skal vi ikke lige prøve at lægge noget kor over her i den her bro, eller hvordan det kan være. Så der bliver studieindspillingsprocessen en meget, meget vigtig del af hele den kreative proces. Det skal være noget, man kan skrive med på papir, og man skal have mulighed for at fjerne det, man har skrevet bagefter, hvis man laver en fejl eller sådan noget. Ja. Fik det. Sådan. Ja, man. Den er fantastisk. Så skriver man med den her inde her. Og man kan fjerne det, man har skrevet med den her inde. Det er jo meget fedt. Men den er måske en smule stor, hva'? Eller hvad? Eller er det bare mig? Jeg prøver igen. I mange pop- og rockindspilninger, alle pop- og rockindspilninger, kunne man næsten sige, jamen der sidder man bagefter lige og piller lidt ved det, og der opstår arrangementet meget i takt med, at nummeret bliver indspillet og editeret efterfølgende. Hvad så med den her? Ja, den vil passe fint. Den ligger bedre i hånden, og bliver man heller ikke træt i armene, hvis man skal. I kraft af, at så meget musik er computerredigeret, uanset om det er analogt indspillet til at starte med, eller spillet, der er rigtig mennesker til at starte med, jamen, så er det blevet meget nemmere at klippe lidt i det og flytte rundt på ting. Og i takt med det er formen på selv sådan forholdsvis almindelig pop- og rockmusik ofte blevet en lille smule mere avanceret og med lidt flere små stumper rundt omkring, end det var tilfældet i gamle dage. Den er praktisk. Den er funktionel. Det er en proptrækker. Det er et rumvæsen. Det er en proptrækker. Det er et rumvæsen. Det er en proptrækker, som man skruer altså ned rumvæsen. I en flaske vin, og så bruger man de der til at trække den, og den der, den sidder på den der. Det er et rumvæsen. Det er en proptrækker. Jeg synes, det er en rumvæsen. Det er proptrækker. Det er rumvæsen. Proptrækker. Det er et rumvæsen. Proptrækker. Proptrækker. Rumvæsen. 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 Rumvæsen.